Der er flere forskellige elementer i vores logistik-setup, der gør, at det er en kompleks e-commerce-operation, vi har herude. Og den kompleksitet gør også, at det har været svært for os at optimere på vores logistik-setup, og har i virkeligheden lang tid haft et ønske om at kunne gøre det, men har ikke kunne finde de rigtige maskiner eller den rigtige automation til at kunne hjælpe os det sidste stykke. Vi står nu her ved Genesis, som blev vores valg af pakkemaskine. Som jeg sagde, havde vi haft rigtig svært ved at finde en pakkemaskine, der passede ind i vores koncept. Men netop fordi, at Genesis er designet til at håndtere ordre med rigtig mange varelinjer, var det her et perfekt match til vores behov. Konceptet er, at man har sin tote her. Du vil placere dine produkter så meget som en kvadrat du kan, og så vil du have en 3D-scanning af rummet her, så den pakke, der kommer ud, er præcis fedtet omkring. Selve maskinen har en kapacitet på op imod 900 ordre i timen. Et vigtigt element for os, da vi skulle lave købet af Genesis, var egentlig, at der var en dansk serviceorganisation, hvilket var en rolle, som Antalis påtog sig, og som havde en rigtig stor betydning for vores mavefornemmelse og tryghed i at skulle bevæge sig ud i et nyt automatationsprojekt. Antalis har også rollen som leverandør af pap på vores maskine, som er en afgørende faktor for, at man får det optimale ud af pakkemaskinen.